Hvis man er vant til at gå i biografen i Sønderborg i Kinorama, så ville man have opdaget i går og også i dag og i morgen, at der er lukket, simpelthen fordi der er filmtræf. Nu sidder jeg sammen med Dorte Wiedemann, der er fra Foreningen af Filmudlejere i Danmark. Dorte, hvad er det, I har gang i her? Vi afholder et af vores fire årlige filmtræf, hvor vi inviterer hele branchen til at se de kommende måneders film. Og det har samlet 320 mennesker her i Sønderborg, fra biografer i hele landet og fra forskellige distributører, altså dem, der har filmene, rettighederne til filmene, som gerne vil vise deres film til de her biografer. Jeg kan fornemme på stemningen, der er her, nu er folk jo lukket ind og ser film, at der er sådan en masse ting, der skal gå i hak her. Der er en rigtig mange ting, der skal arrangeres og passe sammen. Det er ikke helt forkert for mig at opdage det, vel? Nej, det er det jo ikke. Men først og fremmest er der jo selvfølgelig, at der skal være nogle film på lærredet. Og derudover så er der noget logistik, når mange mennesker er samlet. Der er nogle drikkevarer, noget mad, nogle pauser. Der er et flow, der skal også, når 300 mennesker er samlet i en foyer i en biograf, der i princippet ikke er bygget til, at 320 mennesker står der samtidig. Så der er mange ting, der skal ses til. Ja. De film, der bliver vist her, hvem bestemmer, hvad det er for nogen? Fordi det er jo nogen, der ikke er ude i offentligheden endnu. Det er rigtigt, ja. Det er de danske distributører, der de film, de vil og kan vise. Der er rigtig, desværre rigtig mange film, som vi ikke kan vise, selvom der ikke er så lang tid til premieren. For eksempel en Bond-film. Vi ville have elsket det, men den fik vi ikke lov at vise. Og ja, der er vist ikke ret mange, der har set den. Endnu. Nej, altså, der er meget stramme regler. Man kan jo egentlig godt undre sig lidt, for et eller andet sted handler det jo for dem om at komme ud med deres film og få dem vist til folk. Hvorfor er man så karrig med det der og holder det tilbage? Det er mange ting. Det er selvfølgelig først og fremmest en lanceringsstrategi. Danmark er et lille marked, og når vi snakker om store internationale film, så skal den jo koordineres og afstemmes med resten af verden. Derudover så er der også en stigende nervøsitet for piratkopiering af filmene kommer ud på uautoriseret vis. Så derfor passer distributørerne og producenterne rigtig godt på deres film. Siger du, at I har fire af de her filmtræf om året. Jeg kunne da godt forestille mig, at du ikke laver ret meget andet end at arrangere det her. Jo, det gør jeg. Men i ugerne op til, så laver jeg primært filmtræf og laver program og sørger for, at information kommer ud for snakket med de biografer, vi bruger til at afvikle træffen i. Og der er også et stort arbejde hos den enkelte biograf i at få personalet til at forstå, at det her det jo ikke er som normalt, hvor du lukker folk ind og lukker folk ud og sælger nogle popcorn. Det er nogle andre mennesker, der kommer og ser film af en anden grund også. Så ja, jeg laver andre ting. Det er godt, og jeg vil også lade dig passe dit arbejde nu her, men tak fordi du lige ville fortælle, hvad det her filmtræf egentlig er for noget. Velbekomme. Godt på vej med Flemming. Als Classic FM.